Hvem vinder finalen mellem Spanien og Italien? Jeg kan se Spanien og Italien ende 1-1 fra gruppe C. Hvad sker der nu? Jo, men jeg tror, at Buffon bliver skiftet ud med en anden. Buffon? Det ville være en stor overraskelse i hvert fald. Ja. Fordi han skal have sat hår. Nej. Hvad fanden er Buffon? Det er en målmand fra Italien, Per. Nå, okay. Kan Italien klare den? Med eller uden Buffon? Spil med på unibet.dk.